If it's the last thing I'll ever do, but now it's R.I.P. because it's over and you're dead to me. Hej alle sammen, mit navn er Per, Jasper, og rigtig hjertelig velkommen til Lequest episode nummer 24. I dag har vi i hvert fald lige et par ting, vi skal snakke om. Nogle af jer ved det allerede, andre gør ikke. Så inden der vil begynde at gå rigtig i gang med episoden, så lad mig lige hurtigt tale ud her. Først og fremmest så har mange af jer set, at Mathias, han er stået på YouTube. Og det er han også. Det har han lagt en video med. Og jeg har fået en hel masse spørgsmål omkring, hvad jeg synes om det, og jeg ved ikke hvad. Altså, jeg har besvaret det på min stream, så hvis I vil svare på det spørgsmål, så spørger mig engang, når jeg streamer, så skal jeg nok svare på det. Astrid, bedre kendt som Sandlix, har desværre valgt at forlade Lequest. Hun er ikke stoppet på YouTube, bare rolig. Hun følte bare ikke lige for Lequest og så videre. Og det kan hun selv få lov til at forklare, hvis det er. Det er to ret triste ting, men man må bare leve med det, I guess. Ja, der er ikke så meget, jeg kan gøre. Jeg bliver nødt til at køre mit show. Men for at vi skal være helt trist gennem hele videoen, så skal jeg da lige vise, at jeg rent faktisk har fået lavet noget. Og vi skal selvfølgelig også arbejde videre på alt det her villager-stop, fordi jeg synes, det er utroligt hyggeligt. Først og fremmest så har jeg på en livestream lavet den her lille bod til ham fyren her. Det er Mr. Silk Touch her, og han er rigtig fin. Han har Silk Touch Train her, den er mega lækker. Og så har han Depth Strider, den kunne selvfølgelig være bedre, men er stadig fin nok, stadig fin nok. Han er en god fyr, og så har vi sådan set bare... Det var bare lige noget hurtigt noget, jeg satte op, og det synes jeg faktisk, det er okay indtil videre. Vi retter selvfølgelig på det senere, gæt derpå. Og ellers så kan I se, der de her hoveder her. Det er nogle af de villagers, vi har, som jeg ikke rigtig... Den her har ikke nogen minecart, og jeg tror egentlig bare, jeg skal dræbe ham, så det gør jeg. Ja, okay. Og nu skal vi lige se, vi skal lige være sikre på, at vi... hvad gør vi her? Jeg har så taget lidt nogle villagers, jeg har dræbt en masse villagers, men jeg har lige fået samlet en masse her, så jeg lige kan prøve at vise jer, hvordan det her egentlig virker. For det første så har jeg ændret den glasblok tilbage til en slab. Jeg ved ikke om det virker, jeg prøvede det på streamen, der virkede det, men vi kan lige prøve. Det virkede. Ingen røg ud, intet andet. Super. Og hvad har vi her? Vi har en librarian. Aqua Affinity. Okay, vi prøver lige at trade med ham en gang og se, hvad hans næste trade er. 9 bøger, jeg tror jeg fandt en for sådan 8, så det... Umiddelbart tror jeg ikke ham er han den bedste. Skal ikke kunne sige det. Tror det dog ikke. Men vi lader lige ham stå her, og så ser vi på ham senere. Lad os se, vi skal videre til næste. Og hvem har vi her? Vi har en armorsmith, eller armorer. Ja, for at være helt ærlig, så tror jeg stadig, at vi kan bruge dem her til noget, så ham flækker vi det også bare. Ned med dig! Kom så! Ned! Ned! Tak, og så er der free minecart right der. Og det virker faktisk utroligt godt bare med slappen her. Og weaponsmith kan vi sgu heller ikke bruge til noget. Det er egentlig bare dem her, og de lette der, vi kan bruge til sådan vildt meget. Resten er egentlig... Og så farmersne. Farmers, dem her, og clerics. Det er the important ones. Hvem har vi her? Endnu en armorer. Liste en librarian. Det er ham fyren her. Han er mega rar. Fordi jeg tror han har den... Ja, han har vist den bedste paper trade, som er 28 paper. Og den er altså lækker nok. Han har en efficient turbo. Nok ikke to, som er totalt overpriced. Ja, han er egentlig bare god til det her over. Så over lidt, om vi ikke skulle sætte ham over i den her sammen med den anden her. For at det ligesom bare sådan, at de stod derovre. Den ene, der var Silk Touch, den anden, der var for paper. Det ville sådan så være okay smart. Men lad os nu lige se, hvad der er, der sker. Hvad, vi tjekker næste. En armorer igen, og vi kan stadig ikke bruge dig. Jeg tror, det er nemmere at gøre sådan her næsten. Dig. Og breaking for 39. Man, breaking er breaking, men hvis vi kunne få Silk Touch til, hvad var det, 9 emeralds, så kan vi sikkert også få unbreaking til noget mindre. Men i hvert fald, så har man god nok indtil videre. En unbreaking bog er ikke dårlig. Så nu har jeg faktisk ikke flere minecarts. Så hvad gør vi? Vi propper ned i nogle huller. Ned i hullet. Tak. Og vi tager den næste. Og endnu en weaponsmith, ja, det er så der, hvor jeg vil sige, rip dig.
Ah, du overlevede. Sådan der. Åh, jeg skal lade være med at gøre det med sværet. En cleric 38. Jeg tror dog jeg tror faktisk ikke, vi kan bruge nogle af alle de der clerics til noget. Fordi vi har vist den bedste her. Med 36. Rotten flesh. Det er det billigste, så vidt jeg ved. Og 8 guld for en emerald. Det er også det billigste. Så jeg tror faktisk ikke, vi har brug for andre. Medmindre vi kan få en, der er man til selvfølgelig. Så er det jo lækkert at have flere. Men jeg tror umiddelbart ikke, vi kan bruge ham. Så ja, vi smider ham ud. Bare. Så er han der meget bedre. Ej, jeg tør ikke løbe 360. Og endnu weaponsmith. Jeg gider ikke engang prøve. En live 26 paper. Mener du det? 26 paper? Jeg troede ikke, det var noget billigere. Oh, du the paper guy. Og knockback endte også billigere. Var det ikke ham her, hvor der også var knockback? Eller hvad? Nej, det var ham altså. Det må det næsten være. Ja, knockback for 30. Og her er vi knockback for 23. Jo, du er en keeper. Så ved du hvad, hvem er dem her værst? Det har man. Så jeg tror desværre, det bliver noget. Ja, det gør vi sgu. du er skrald. Vi fik sorteret lidt i dem, og det næste vi skal, det er bare lige at have sorteret, jeg kan sige, mere i dem. Vi skal have dem, have lavet nogle boder til dem, eller noget af den stil. Der var ikke så mange, der kom med deres feedback angående, om det skulle være boder, eller om det skulle være nogle hus, vi brugte. Men det er irrelevant. Boderne ser meget ud. Det kan være, vi kan have lidt af hvert. Men i hvert fald så er planen, at vi ligesom lige skal have inddelt dem. Skal lige se, at vi ikke kan få nogle nice villagers ellers. Og bare trade lidt mere med dem. Forresten, så vil jeg lige vise jer, hvor langt jeg er nået med beacon. Og som I kan se, så mangler jeg ikke særlig mange. Det er sådan 1, 2, 3, 4. 23 blocks endnu. Det er ikke mange. Og vi er der næsten. Og siden vi begyndte på alt det her villager, så er vi tæt på. Og der var jo den der 26. Jeg skal over og trade jo. Vi skal over og have nogle freaking emeralds. Woo! Let's go. Vi udnytter så meget. Yeah. Jeg ved ikke, om der er en, der er billigere. Det lyder bare lidt forkert. Men altså, der er en, der har bedre trade. Men lad os nu se. Skal vi seriøst til det? Det har jeg ikke råd til. Nej. 8 bøger. Okay, det kan vi godt. Vi skal bare bruge en læder. Har en masse bøger nu. Og det var lige, vi gik forbi det der. Skal vi bare starte med en. Og så se, om han ikke lige unlocker. Kom nu. Yeah, god dreng. Og ellers så skal vi sådan set bare have lavet en, ja, vi kan se en paper, en sugarcane farm. Back at it again. Okay. Ah, vi burde tage book trade, burde vi ikke? Jo, vi burde så. Og nu har jeg ikke mere paper, så det blev til 2 blocks. Bedre end ingenting, I guess. Hvad har vi ellers at låst op? Infinity for 13. Den er altså ikke dårlig. Men den her, den er sablet skrald. Infinity for 13, det er ikke dårligt. Det er det ikke. Du, jeg kan godt lide dig. Du er en god fyr. Du lytter til, hvad der er, jeg siger. Når der er, jeg gerne vil have unlocked den, så giver det mig en lille ting. I like you. Og jeg tror ikke engang, det kommer til at bruge sådan nogen som den her overhovedet. Eller den her. Nej, det kommer ikke til at ske. Og 12 for et ur. Hvem tror I lige er? 3 glas. Ja. I hvert fald, du er en keeper. Der er gået meget lang tid siden sidste klip, og som I kan se, så har jeg fået lavet en smule. For det første, så har jeg fået tradet mig til en masse pizza, til en masse apples. By the way, det her, det er pumpkin pies. Det er dem, der er nye på kanalen. Det er fordi, jeg har en texture pack, der hedder pizza pack. Og så har jeg tradet mig til en masse emeralds. Der er også en masse emeralds, som jeg har puttet over på beacon. Og vi er næsten ved at have en fuld beacon. Det bliver så fedt. Men jeg ved lige så stille at få lavet det her lille hus her. Og jeg ved ikke, det var bare lige noget, jeg lige prøvede, og så manglede jeg lige noget træ. Så jeg synes ellers, det er så meget med den her lille runde ting, så det vil jeg arbejde lidt videre på. Og ellers så har jeg bare tradet med de her villagers, har plantet, eller fået en masse guldråder, tradet med nogle af dem, der er hernede. Tradet med en af de her villagers, og se, der er 2 papers nogen. Dem der, dem vil vi i hvert fald gerne se på. Nå, i hvert fald så vil jeg bare lige sige, at vi trader lige lidt med nogen her, og så bygger jeg lidt videre på det der.
Lyder det ikke som en plan? Der er gået et par timer, men jeg har ikke fået lavet så meget på huset. Jeg tror faktisk overhovedet, jeg har lavet noget. Og det er fordi, jeg har været udenfor, og jeg ved ikke hvad. Jeg har ikke lige haft tid til at lave det. Men jeg har dog traded en lille smule med en masse villages. Så I kan se, jeg har en hel masse pizzaer, som rigtig er pumpkin pie. Og nogle cookies, en kage, en masse æbler, for at jeg ligesom kan unlock alle de her trades. Sagen er den, at jeg er død. Og jeg var nede i min, og hvor er det træls. Og mine ting, de ligger et eller andet sted hernede. Jeg tror, at jeg kan huske koordinaterne, men jeg skal bruge en jeg mangler en pickaxe for pokker. Giv mig 2 sekunder. Jeg var hele vejen over min base for at finde den her ekstra pickaxe, jeg havde liggende. Det er virkelig frustrerende. Jeg håber virkelig ikke, at mine ting, de despawnede. Igen, vi prøver. Fanden mig. What the fuck? Mit beacon! You just got pranked! Cameras here, here, here. Prøv at se, jeg har alle mine ting. Jeg er overhovedet ikke død, jo. Altså, hvem tror jeg er? I blev så pranked. Indrøm det. I blev så pranked. I havde ikke set den komme. Det havde I nemlig ikke. Jeg har endelig en fuld beacon. Fordi vi hjælper alle emeralds, og jeg ved ikke hvad, så har vi endelig en fuld beacon. Og det vil sige, at nu skal vi have taget haste 2, så vi endelig kan komme i gang med den her freaking pizzafabrik. Og I ved det, lad os få noget hype, folkens. Husk at smide like, hvis jeg ikke kan lide det. Altså, vi skal til i gang med pizzafabrikken. Pizza pizzeria, jeg ved ikke hvad. Prøv lige at se. Det er luksus det her, og det er det bare. Endelig en haste beacon. Hvor er det vigtigt. Og nu har jeg den, men... Det er ikke det, vi skal lave nu. Det kommer vi simpelthen til en anden episode. Det, vi skal lave nu, det er, at vi skal trade med en masse villagers. Jeg tænkte lidt, at I havde fået nok af alt det villager trading. Så vi laver lige nogle andre ting. For det første, så skal vi lige have sat Bomberman i. Fordi der var en gut, som der skrev, at jeg kunne da sætte en ting i hver episode. Så længe der nu er en ting, der er, vi kan putte i. Og det er jeg helt enig i. Det kunne vi da lige så godt, nu hvor vi har det her træ, og vi har en masse projekter. Nu tog jeg bare lige Bomberman, fordi det var lige det, jeg havde lige et stykke til en te. Og det var da lækkert nok. Så det fik vi da lige gjort. Og tak for kommentaren. Nu tænker du nok, hvor står du henne, Per? Det skal jeg svare på. Det her, det er noget ret ukendt for jer. Og lidt ukendt for mig. Men det er simpelthen det, som der var til at blive Mathias base. Han var sådan lige rukket herud. Og så valgte han jo så... Og leave og så videre, det kender I godt historien om. Og der er en hel masse ting her. Og der er sikkert mange af jer, der spørger, hvad gør I så med alle de her ting? Og det vi har planer om at gøre, det er at lave et community storage. Det som vi også gjorde på Cashpire dengang. Hvor det var, at alle de her ting, de så kommer i en masse keys. Og så deler vi ligesom alle de her members ting. Og det gælder også Astrid. Astrids ting, fordi det skal ikke være sådan, der bare er en, der snupper det hele. Og det synes jeg faktisk, det er en meget god idé. Og skal vi lige hoppe den derhen, hvor det er, at vi skal lave community storage? Jo, det gør vi. Kom. Lad os gøre det. Kom så. Det er lige her, I kan se, der er et skilt her. Ka-ching. Community storage. Og her så skal vi have udvidet det hele, og så bliver der sådan en lille vej. Jamen jeg kan se, Jens han er allerede gået i gang. Nå, det er nogen af... han har allerede flyttet Astrid's ting, sådan. Og det er fordi, det plejer altid at være Jens, der står for det her. Og selvfølgelig så er vi andre, vi må også hjælpe, og det kommer vi sikkert også til. Men det er sådan, Jens, der altid har ansvaret for det her. Og det er jo super, det er super at se, at han allerede har rykket en masse tingene. For eksempel, hvis man lige mangler en lootingbog, så kan man det lige snuppe det herfra. Selvfølgelig så skal det ikke være over. Nå, den der kan jeg bruge, den der bare tager det hele med. Hvis man virkelig mangler det, så kan man lige komme herover og snuppe det. Og det er sådan set rart, fordi alle har en fair chance for at få lidt af hvert. Og for eksempel alt det her iron, det kunne jeg godt finde på at tage, fordi jeg har ingenting. Men det vil jo heller ikke være fair, vel? For de andre medlemmer. Så, det var bare lige det, jeg ville vise, at det her, det kommer det til at ske. Og det er så det. Nu er episoden snart ved at være slut. Så I skal lige blive her endnu, fordi jeg har lige en lille besked her til sidst. Så det, ja. Okay, det er måske ikke så vigtigt igen. Jeg vil bare lige lave lidt reklame for mig selv. I skal lige gå ind og følge min Twitter, hvis I ikke allerede følger den. I skal følge LeQuest-Twitteren, hvis I altså har Twitter, og hvis ikke, så lave en konto. Det er mega handy. Jeg lægger linksene i beskrivelsen. Og ellers så gå ind på kiasper.dk, så finder I en masse ting. Men I skal i hvert fald holde øje med Twitter de næste par dage, næste uge.
fordi der kommer til at ske et par ting og lidt af hvert. Så følg lige den. Og så er der ikke så meget at sige. Tusind tak fordi jeg er så meget med på den her request episode. Overvej det lige. To request episoder lige efter hinanden, back to back. Det må jeg til. Klap på skulderen af mig. Eller jeg skal klappe mig selv på skulderen. Kan jeg ikke. Men i hvert fald tusind tak fordi I gav os med. Husk at smide like, husk at smide en comment. Og ellers så ses vi der meget snart. Forhåbentlig. Det gør vi da. Adios.